Når du skal styre sådan en lego robot fra iPad'en, er det en rigtig god idé at øve sig i at få den til at køre lidt rundt først. Og det foregår på iPad'en fra bunden af skærmen, hvor man kan trække forskellige blokke ind, som kan styre motorerne. Så man kan styre, hvor hurtigt de skal køre rundt, og man kan styre, om de skal køre fremad eller bagud. Man kan også styre, hvor mange omdrejninger skal motorerne køre. Øh så kan man styre, om robotten skal dreje, eller om den skal køre, dreje hele vejen rundt om sig selv. Og man kan også sætte den over til, og, og, hvor mange grader øh, skal hjulene dreje rundt. Så det har jeg prøvet her at sætte et lille program sammen, som øh, lige kører lidt rundt. Og det synes jeg også, at du skulle prøve at gøre, og få robotten til at køre med forskellige hastigheder og dreje lidt. Så det har jeg vist, hvordan jeg har gjort her i her i det øverste program. En anden vigtig ting, når man programmerer de her maskiner, er, at de kan gentage sekvenser. Så det har jeg vist hernede også med sådan et gentagelses-loop, som den altså bruger og kører igen og igen. Og det har jeg lavet et lille program her, hvor den simpelthen kører frem og drejer, og det gentager den bare igen og igen. Så det synes jeg også, at du skulle tage og prøve at, at lave sådan et, et loop. Hvor den på en eller anden måde gentager en bestemt bevægelse. Så held og lykke med det!